Velkommen til. Medieskolerne har en aftale med Upright Music om, at der kan benyttes musik fra deres arkiv på alle ikke-kommercielle skoleproduktioner. Det er sådan set ganske enkelt. Der er blot nogle få procedurer, som skal følges. Lad os kigge på dem. 1. Du skal have en brugerprofil. 2. Du skal finde noget musik og downloade det. 3. Du skal afrapportere din brug af musik. Lad os tage det step by step. Start med PDF-dokumentet Upright Music Search. Get Started Media College Denmark. Hvis det er første gang, at du benytter dig af Upright Music, så skal du oprette din egen personlige brugerprofil. Klik på Upright Music Search og klik herefter på Sign Up Now. Her skriver du dit navn, e-mail og alt, hvad der nu spørges til. Du kender proceduren. Bemærk, at i felterne til højre, så skal du skrive skolens data. Så under Company skriver du Media College Denmark, Skallerhøjvej 2, 8800 Viborg. Under Job Title skriver du Student. Telefonnummer, du skal oplyse, er dog dit eget. Du slutter af med at klikke på Create New Account. Du får nu at vide, Your account is pending approval. Der sidder på det her tidspunkt et par folk ude bag skærmen og arbejder på din sag. Bare roligt, det går stærkt. Faktisk kan du allerede gå i gang med at søge efter din musik med det samme. Det er selve download-funktionaliteten, der måske lige kan lade vente lidt på sig i denne approval-periode. Ellers er det bare at komme i gang. Du kan søge på stort set hvad som helst. Genre, enkeltinstrumenter, stemninger. Ja, prøv dig stille og roligt frem. Jeg skal ikke her gå i detaljer, blot vise et enkelt eksempel. Jeg skal bruge noget med en guitar. Jeg prøver med forskellige søgeord. Læg mærke til, hvordan man kan indskrænke sine valgmuligheder, sine hits, ved at tilføre flere søgeord. Når du finder noget, du synes, du kan bruge, klikker du på download-ikonet ud for det enkelte nummer. Du kan nu vælge mellem 2 formater, MP3 eller WAV. Make your choice. Filen hentes ned på din computer. Det sker dog, at der er numre, der kun har én valgmulighed. Sådan er det. Det er vigtigt, at du får meldt ind til systemet, hvilken musik du har benyttet i din produktion. Men kun den musik, der rent faktisk endte i din produktion, skal du indrapportere. Så hvis du for eksempel har downloadet 10 musiknumre, men altså kun har brugt et enkelt nummer i den færdige produktion, ja, så er det altså kun det ene nummer, der skal føres til protokol. I PDF-dokumentet klikker du på Upright Music Reporting. Første gang du skal registrere et benyttet musiknummer, skal du oprette endnu en profil. Spørg ikke hvorfor, du kan bare ikke benytte det login, du allerede har oprettet. Men bare rolig, du kan sagtens genbruge de samme login-oplysninger for din første tur igennem møllen, når du opretter dig på ny. Så for ikke at rode rundt med flere forskellige profiler i hovedet, så brug endelig de selvsamme data, som du havde fra før, når du opretter user-accounten her. Og Create Account. Further instruction have been sent to your email address. Det er min erfaring, at den her besked blot skal ignoreres. Du kan sagtens gå videre uden omvejen omkring din e-mailkonto på det her tidspunkt. Inden du kan få lov til at oplyse navnet på den musik, du vil registrere, skal du først igennem nogle andre kolonner, som skal udfyldes. Production Type er den første. Her er det vigtigt, at du klikker på Other og skriver School Project. Skriv ikke andet. Territories, Denmark. Next. Og så ignorerer du bare beskeden. A list of available broadcasters could not be received from the database. Her skriver du navnet på din film, din produktion. Min hedder det her. Yep, check. Og dato for den første visning vil de også vide. License period. Her vælger du perpetuity. Ved media type vælger du internet streaming. Og så er det meget vigtigt, at du som minimum skriver følgende 3 URL-adresser, nemlig medieskolerne.dk, youtube.com, vimeo.com. Det er altså vigtigt, at de her adresser altid står her. Og har du eventuelt egne URL'er, som du ved kan komme i spil, ja, så skriver du bare dem ind her. Det kunne være Facebook, det kunne være noget andet, you name it. Under broadcaster skriver du bare none. Så kommer vi til det. Music uses. Her skriver du navnet, titlen på det track, du har brugt. Når nummeret dukker op, klikker du på det lille plusikon ud for titlen og anfører, hvor mange sekunder det blev til i filmen. Tryk på Add Track. Du kan nu til højre se, hvad du har oplyst. Og hvis det så ellers er korrekt, så er du klar. Klik på Review og send. Og det er næsten som i Hvem vil være millionær. Er du nu helt sikker? Har du andre numre, som skal registreres? Hvis ikke, så er du færdig. Klik på Send. Du takkes og får at vide, at du vil blive kontaktet af en license manager. Det skal du nu ikke regne med.
Når du først har sendt din registrering afsted, så kan du ikke længere redigere i den. Nu mangler du kun én ting. Tjek din e-mail, gå til din indbakke. Måske skal du en tur omkring dit spamfilter, det skulle jeg. Her finder du en pdf-fil med registreringsoplysningerne. PDF'en videregiver du til din lærer. Det var det. Tak for nu. Lad musikken være med jer.